Hej. Sidder du som e-mail marketing ansvarlig, konsulent eller bureau og er lidt i tvivl om, hvordan du skal sætte for eksempel Klaviyo op, ud fra de nye retningslinjer fra Google og Yahoo, så prøv at se med her. Vi starter med at logge ind i Klaviyo. Hernede i venstre hjørne under jeres profil, går ind i indstillinger, finder e-mail, og nede i bunden domæner. Trykker add, og herude til højre, der kommer vores guide gennem det her. Add branded sending domain. Der er 3 steps, og den første side her skriver vi vores hjemmeside ind, eller domænenavn. Derefter et designated sending domain. Den kommer selv til at anbefale sendt. Behold den eller skift den ud. Det betyder ikke voldsomt meget. Anbefaler, at I kører videre på Dynamic, som er automatisk recommended hernede. Når vi går videre til næste skridt, skal I vælge jeres DNS provider. Er du i tvivl om, hvor det er henne i dag, kan du for eksempel bruge sider som punktum. Her går vi ned og trykker vores hjemmeside, for eksempel invoker.dk. Og her kan vi se, det er en Simply hosted server. Så jeg har hoppet ind på Simply, og her kan du se alt af hvad I har stående i forhold til hostingen. Skal den lige findes til at starte med, så flytter jeg lige mit ansigt hernede. I venstre side står der DNS, og det er de records vi skal ind og ændre på. Så vi er klar i forhold til at trykke DNS. I Klaviyo ved vi nu, at det er Simply. Det er ikke en af dem der bliver nævnt som default herude, men nede i bunden kan du vælge Other og Next. Her er de records vi skal have sat ind. Vi starter bare fra en kant med hvilken type, hvilket navn og hvilken value. Så hvis vi går over i opsætningen igen, tilføj DNS, typen, en NS, det var det der stod der. Den kan sættes på en time, 10 minutter. Andre hosting skal også gøre det på en halv time, hvis det ønskes. Den kommer automatisk til at nævne jeres nuværende domænenavn. Det er ikke det, der skal stå. Der skal stå det, I har valgt i starten af opsætningen. Så altså sendt i det her tilfælde. Og I kan tjekke løbende, om det hele står korrekt. Og eventuelt tryk copy på den sidste. Der er rent faktisk lidt tekst til. Så vi sætter den ind. Og så har vi egentlig udfyldt de 4 rubrikker, der skal udfyldes. Det gøres med alle sammen hele vejen ned. Vær opmærksom på den sidste, det er en tekst rubrik, der skal indsættes. Men lad os prøve at køre den første igennem. Den hopper ind, og efter kort tid vil den, jeg kan se den arbejder i baggrunden, vil den blive klarmeldt. Når alle de her records er klarmeldte, der kan gå 24-48 timer. Normalt så sker det inden for 5 minutter, det går faktisk relativt stærkt. Den kommer selv til at ændre sig. Synes I det går lang tid, så tryk verify. Men når det hele det er sat op, så trykker vi save. Og efterfølgende vil den her være pending, indtil alle de her forskellige rubrikker hele vejen ned er klarmeldte. Vær opmærksom på, når I starter med det her lille sidespring, så kan det kræve, at I starter på noget genopvarmning af jeres domæne rating. Det er ikke sikkert, at den kører på fuld kraft lige til at starte med. Hvis du gør det her første gang nu, har du højst sandsynligt kørt på Klaviyos egne servers, før der er kommet jeres domæne på. Så derfor kan der være behov for, at I starter med små batches til segmenter, I ved er aktive, så I får en høj åben rate, I får en høj interaktion, og I viser Google, I viser Yahoo, at det her domæne, det I sender fra, det er varmt, og det ikke er fusk. Det er rent faktisk noget relevant materiale, I får sendt ud. Også fra bureausiden har jeg længe anbefalet det her. Det er en generel opsætning, når vi overtager klienter, men nu er det ikke så meget en anbefaling mere, nu er det mere tvang. Så se at få det gjort. Jo hurtigere jo bedre, og I kan få startet på opvarmningen, før der kommer påske og morsdag og hvad der nu ellers ligger lige om hjørnet. Held og lykke med det.